Jeg hedder Lykke. Og jeg hedder Christian. Og vi læser HF Søfart i Marstal. HF Søfart er en kombiuddannelse imellem en søfartsuddannelse og en normal HF, der er i stedet for 2 år til 3 år. Den her uddannelse kan man bruge til mange ting. Vi kan for eksempel, et er, at man kan tage ud og sejle, fordi vi har søfartsdelen, men vi har også HF-delen, som at man kan bruge ligesom alle andre gymnasiale uddannelser, der tilbyder en HF. Vores schema det er tilrettelagt sådan, at vi både har fag her på VUC og så på navigationsskolen, så det veksler meget mellem, at vi kan have matematik og så være nede på havnen og havntjeneste, og så op og have engelsk, og så måske værksted om eftermiddagen. Så. Altså lærerne hernede, man kan virkelig godt mærke, imellem søfartsskolen og imellem HF'en, at lærerne faktisk prøver at kombinere det meget, sådan bruge nogle emner, og lærerne de viser sådan, det er en meget fed måde at gøre tingene på. Rent praktisk, så ligger skolerne også sådan lige klods op af hinanden, så vi skal kun lige over fortoget, og så er vi faktisk over på navigationsskolen. Og fra kollegierne af, der har vi også maks 5 minutter i skole. Så det hele ligger ret tæt hernede, så man har alle de gode afstande, og det er ret dejligt. Vi har en skolemor hernede, hun hedder Helen. Helen, ja. Det er en rigtig dejlig dame, der kommer og banker på, når man har sovet over sig og siger, at man skal gå i skole. Så på den måde er der rigtig meget hjælp. Det bedste ved HF er, at du får nogle rigtig gode venner, og du får et virkelig godt springbræt ud videre i livet. Via at man er selvstændig og har brugt selv, men også at du får en virkelig god gymnasial uddannelse, som gør dig... Man er næsten jobsikker, når man er færdig, hvis man tager ud. Helt bestemt. Sejlt.